Velkommen til en video, som jeg har glædet mig rigtig, rigtig, rigtig meget til at lave. Motorcyklen den er pakket. Nyt tøj, det er købt. Hjelm er vasket. Kamera på hjelmen er monteret. Og DP-kælder i udstødningen er også monteret, fordi jeg skal til Harzen sammen med 23 andre. Jeg har glædet mig helt vildt. Det er min allerførste, hvad kan man sige, længere motorcykeltur efter min ulykke, så jeg er lidt spændt på at se, hvad ryggen den lige siger til det. Men lad os lige gå ud og kigge på motorcyklen. Her står hun, fint pakket. Med topboks og det hele. Og er klar til eventyr. Og den der, den er monteret. Den er standard uden. Men fordi udstødningen er blevet modificeret en lille smule, så var jeg nødt til at putte en DP-kælder i, for ikke at risikere, at jeg skulle sidde ned i Tyskland og ikke må køre nogen steder. Det havde jeg ikke lige super meget lyst til, så den måtte monteres, og nu er jeg klar. Det er godt nok mørkt herinde, der kom den der, og nu er den klar til at komme udenlands. Men jeg vil pakke de sidste sammen, og så ses vi bare op på kværnen. Hvor skal jeg holde henne? Hvor holder du henne? Hvordan kommer jeg derhen? Du kan bare ned ad gyden. Altså du ved godt der er ståltrappen. Der vil vi plejer at gå op, eller hvad? Ja, så er der sådan en lille gangsti ved siden af ståltrappen. Det gør jeg lige så. Nå ja. Men så kører vi. Og du er der. Mein. Hvad? Du skal bare sige, hvad jeg skal gøre. Jeg har aldrig stået i sådan en her før. Jo, men jeg har ikke stået i en vaskehal før. Sådan er nok der. Ja. Det skal vel vaskes. Skrubbe. Skide godt. Og det er simpelthen næsten være kalkfri vand, det der så. Det er fedt nok, det her. Jamen, vi er 23 mand. Ja, det var. Nå, du tør ikke lige køre ud foran en lastbil, eller hvad? Du tager efter den der.
Så er vi ved at være nede ved vores første stop. Hernede i Tyskland. Vi har kørt, jeg ved faktisk ikke hvor langt vi har kørt på motorvejen nu her, men Martin sagde lige før, vi havde cirka en time tilbage til hotellet, hvor vi skal sove i aften. Men første stop kunne godt se ud som om, at det var hernede et eller andet sted. Det er ved at være jævn hen varm. Vi har, jeg ved faktisk ikke helt præcis hvor varmt vi har det lige nu, men jeg tror de sagde 25 grader eller 26 grader eller sådan noget. Så det er hejs. Nej, men vi holder jo også rigtig pænt det der, kan man sige. Ja, vi holder op over fortov. Skid med. Ej, hvor du... Hva? Ej, ikke herinde i byen. Det tør jeg simpelthen ikke. Ikke når vi lige har set politiet. Hva? De fylder skum i. Hvem gør det? Politi. Fylder skum i? Hvad mener du? Kan du køre videre? Men jeg har DP-kælder med. Ja, ja. Men altså, hvis man tager DP-kælder ud, og så kan vise, at man sætter den i, så kan de jo godt lade en køre videre jo. Ja, det tror jeg. Teknisk set. For så er den jo i lovlig stand. Men ingen grund til at tage chancer. Ah, min er kun 103 grader. Hvad er din? 150. Ja. Det er cool, eller hvad? Så. Okay. Ulala. Mamacita, give me a kiss. Oh, yes, please. Så er vi her ligesom. Hvis du kan sige, skal ned og holde ned ved Martin og dem. Jeg ved ikke, hvor de holder. Nej, men jeg tror, de holder om på den anden side. Den der bil, der er lige til vest, den er højre til den. Ja, ja. Nej, der er masser af plads her nu. Hva? Der er masser af plads her nu. Nej, kom nu herned, Lukas. Hold med os andre. Der kommer flere busser. Det gør der så ikke jo, i og med at vi er det sidste. Velkommen til Tyskland. Nå. Godmorgen til folket. Vi er startet på anden dagen nu. Vi er en masse motorcykler, vi er klar til at komme afsted. Vores præsident, han har kørt lidt i forvejen. Så vi har desværre fundet helt præcis, hvor han er henne. Jeg tror, vi har fundet ham, men Hvad har du? Er det turstøj, du har? Dagen i dag, det bliver på landevej. Primært. Hele vejen ned til Harzen. Så vi skal bare nyde en god gang landevejskørsel, så det bliver dejligt. Øj, det lyder godt sådan en bandit der.
Hold nu fast, det er lækkert heroppe. Oh my goodness. Alle jer motorcyklister, der ser med, det her det er 100% et besøg værd. Så var det vist ikke alt for længe, inden vi er ved Los Hoteles. Her mindes jeg ikke, jeg har været før. Og det er vel... Er det fjerde gang? Fjerde gang, jeg har haft den. Det kan jeg næsten ikke huske. Men jeg husker i hvert fald ikke, at der er vand her før. Øj. Så. Er vi her. Så nu er det af tøj. Op med tøj, op med sæge, og så i pool. Okay. Nå. Tredje dagen. Det er lortevejr. Men Martin han siger, at det bliver bedre senere. Så vi vælger at stole på hans prognoser. Hov. Jeg har brugt det meste af morgenen på at tørre mine bukser. Og der kan lige komme sådan en lille klip ind her, hvor I kan se, hvordan jeg har gjort det. Men det krævede en føntørre. Faktisk to, fordi den første den stoppede med at virke, fordi den blev for varm. Og nu har jeg sådan et par knap så våde bukser at køre i. Jeg var så smart i går aftes. Efter vi kom ned til hotellet, så hængte jeg min bukse ud af vinduet med vrangen ud af, så det lige kunne blive lidt luftigt, fordi vi har haft det varmt. Og så, det der så sker, det er, at vi så er nede at spise, så begyndte det at regne. Og der hang de så stadig udenfor. Og det sjove ved det var, at jeg havde slet ikke tænkt på mine bukser, fordi jeg havde glemt mine støvler udenfor. Så det var faktisk kun støvlerne, jeg var nervøs for at blive våd ned i, men der var så en venlig person fra hotellet, der havde stillet dem ned under en motorcykel. Så de ikke blev våde. Så kom jeg op på hotellet, og så jeg, det var ærgerligt, der hang mine bukser. Så jeg har brugt 3 kvarter på at tørre bukser med en fønter her til morgen. Det er smart. Men nu var jeg ikke lige med til den morgensamling, jeg var her til morgen. Men sådan kunne jeg ikke forstå, så skal vi, og som der også står i programmet, så skal vi ud og køre nogle sving. Og dem der så ikke er så meget til svingkørsel, de bliver sat af et sted, hvor de så har mulighed for at kunne shoppe lidt. Og vi andre, vi skal så ud og ræse. Det er bare, asfalten er jo ikke ligefrem det bedste til at køre sving af, kan man sige. Så vi håber lidt på, at solen den lige titter frem. Nå. Vi har lige holdt en lille pause her, og jeg tænker, at I lige får lov til at se. Jeg har lige skudt nogle små dronebilleder og lidt. Så de kommer lige op her. Og så ellers så kører vi videre. Efter en lille kvarters pause eller sådan noget. Så on it goes.
Men spørgsmålet er, skal vi køre op bag ved Finn eller hvad, for at få det fart på, eller vil I bare holde helt nede bagved? Det er meget skarp, Martin. Så gør vi det. Det var dem, der kørte lige før. Oj, hvor er hul der, ja. Ja. Han virker også som en, der er, er god til at race. Der kommer også en camper. Jeg sidder lige her i min egen verden, og der er nogen, der har mistet deres, eller ikke har mere strøm på deres samtaleanlæg, så vi blev enige om, at os, der stadig havde strøm tilbage, vi bare skulle høre lidt musik. Og nu er vi har kørt en del opad, og så har vi kørt en del ned, og nu er vi så på vej op igen. Og så tænkte jeg lige, at ja, nu håber jeg, at der kommer en åbning herinde. Men de her udsigter her, det kommer lige her. Hold nu fast, hvor er det bare lækkert. Det er vanvittigt flot her nede i Tyskland. Det er det godt nok. Det begynder at blive en lille smule koldt nu. Og ja, det er ikke så smart det her. Det er ikke så smart, men vi gik direkte fra total mega skyfri solvejr, til det bare begyndte at stå ned i stænger. Og nu er mit tøj så ved at være tørt igen. Og det var simpelthen for varmt at have handsker på, selvom det egentlig er en dårlig undskyldning. Så altså nu var det vist ikke længe, inden vi skal til at holde en pause igen. Vi skal snart have noget at spise. Så kom handskerne på igen. Det blev simpelthen for koldt.
Vi er helt nede, vi var helt nede i kyst 17 grader. Går fra par 30 til 17 grader, fordi man kommer lidt op i bjergene og kører. Det var ikke så behageligt at køre med. Så lidt temperaturforskel kan der deroppe være. Det er næsten ufatteligt. Det er næsten lige før, at det er ligegyldigt, hvor du kører hen hernede ved Harzen og rundt omkring, så er det bare flot alle steder. Nej, jeg ville ønske, at jeg kunne smide en drone i luften her. Det er vanvittigt flot. Og det er så koldt, at jeg har fået stoppet næse og har tårer i øjen. Det er utroligt, man kan gå fra at have noget, der er så varmt, til det bliver så koldt. Så hurtigt. Okay. Hold da op, noget bumpy road det her. Det var da helt vildt, mand. Nå, så er vi lige ude og prøve en Kawasaki ER6, som er main til, eller der er faktisk ikke main til, den er lige et nummer større end den, som Mark han har kørt rundt på, som Annika så kører på nu. Og det er Smidskværn. Den er, tror du eller hvad, fra 2009. Så 9 år nyere end VFR, som kører lige der. Smukke, smukke køretøj. Ja, ja, det er sjovt nok lige at prøve lidt forskellige motorcykler. Og Smidt han er, hey, ja. Jeg har aldrig nogensinde prøvet så meget med så mange heste før. Det var fedt da. Det er fedt da. Det skal han da have lov til. Sådan ER6 her, den er ufattelig let kørt. Det er virkelig en rigtig god begyndercykel, vil jeg sige. Den går virkelig, virkelig sødt, og den er ufattelig letkørt. Så står du og mangler en cykel, som du rent faktisk kan drosle til et A2 kørekort, så vil det her være et rigtig, rigtig fint bud på en solid og forholdsvis billig motorcykel. Det er sjovt at prøve lidt forskelligt en gang imellem. Det er en 600 kubik på to cylinder. Jeg tror Smidt han nyder det der. Det, jeg kan godt forstå at de skal lave det her vej her, for det er godt nok forfærdeligt at køre på. Hold fast, mand. Øj, det er godt det her varme i håndtag der. Det kan vi godt have. Det var der jo faktisk også på den der en gang, men jeg tror kun jeg nåede at køre med det i et års tid og sådan noget, så min, den ensretter. Den første ensretter, der sad på, jeg tror, den har været skiftet på gangen. Det har det med at gå i stykket, de skide ensretter der. Den brændte simpelthen mit varmesystem i stykker. Og jeg havde sådan en, hvor jeg selv, det var sådan en med skrueknap. Hvis man, jeg tror faktisk, hvis man kigger på nogle af mine første vlogs, så tror jeg faktisk, at det sidder på. Det var virkelig, virkelig lækkert. Og det gik hurtigt til, at ens fingre blev varme. Men ja, jeg har overvejet at putte det på igen. Jeg har monteret sådan et Daytona-anlæg på Kurz Bandit på et tidspunkt. Og det er nemlig sådan ret smalt i hænderne, så det ikke er så tykt et håndtag, det kan jeg godt lide. Plus at man knapperne de sidder i selve håndtaget og ikke på, og ikke som det her, der sidder heroppe. Høj, der ramte jeg frigear. Så. Smidt, bare lad den holde i første gear.
Det gør jeg også med den her. Kunne det gå, eller hvad? Ja. Hvad siger du sådan, ESX? Fem godt nok. Ja, ikke udover, altså jeg føler, at styret skal højere op. Men det er jo en personlig præfer. Altså, det er fordi, jeg føler, at jeg kommer til at sidde meget sådan her. Altså med armene ind i siden. Men det er jo personligt, hvad man synes, man sidder bedst med. Det er egentlig, jeg sidder godt med. Ja. Men nu er jeg lidt mere bredskulder. Jeg har lidt mere bredskulder, end du er. Selv tak, du. Nej. Nå, så er det morgen igen. På tredje dagen. Vi skal afsted nu. Ja, de snakker om at gøre det. De skider rikker. Vi skal ud og køre noget mere motorcykel i dag. Det er dejligt vejr. Knap så varmt. Og jeg har simpelthen fået presset buks og kamera helt lortet ned i den her lille bitte taske her. Jeg er faktisk stolt af mig selv. Jeg tror, min mor er stolt af mig. Det er dejligt. Så. Here we go. Don't let me hang. Hov, jeg tror faktisk, i det her sving her, man ser dem vælte. Det er det også da. Jeg har set ret mange YouTube-videoer af folk, der vælter i det sving der. Det er nemlig det. Hvad siger du? Måske også bare, jeg tror også, de tager det en lille smule mere aggressivt. Ja, tit og ofte, så er det fordi, de kommer for langt ned, og så skrider ud. Der står gun på hans nummerplade. Det er meget fedt. Det er meget fedt, der står gun. Han er lige bag ved Lukas. Nice. Fedt. Ja. Nå ja, det er jo nyt det her. Vi er ude og køre på stor Yamaha V4 her. Og lige Carsten, han sagde, at jeg skulle prøve en tur af den. Det er da næsten lige før, man kan falde i søvn her. Hold fast, et monster. Det er godt nok specielt køretøj, det her. Hold fast, et svin af en motorcykel. Det var da helt vildt. Ja, det er godt nok sjovt. Det er sådan en med højtaler og alt muligt i jo. Nu skal vi ikke derude i det der. Lad os se, hvad den kan. Det er jo en V4 ligesom med VFR jo. Der kommer lige en Audi R8. Hold fast, det er fedt. Hvor har vi neutral, den har vi der. Det er jo rent faktisk rart at køre på. Fast, det var sjovt. Så er vi ved at være tilbage på
hotellet igen. Efter endnu en dags køren. Vi endte med her til sidst at dele os op i nogle grupper. Så dem der havde brug for at komme hjem til hotel, de kunne komme til hotel. Og dem som ville køre sving, de kunne køre sving. Og dem som gerne ville videre ud på en tur ud til et andet by, som jeg ikke kan huske hvad hedder, de kunne komme det. Men min ryg, den tillod simpelthen ikke lige at køre en hel masse steder hen. Så jeg valgte simpelthen bare lige at køre med tilbage til hotel. Ja, jeg parkerer herop. Der er et skilt der. Der siger man af, hvor parkeret det er. Sådan. Så holder vi her. Og nu skal jeg simpelthen ind og lægge ned. God tur igen i dag. Bestemt. Så har vi sat snuden mod Danmark igen. Og det er egentlig primært motorvej. Det meste af det, så jeg synes egentlig ikke, det er så relevant at skal filme rigtigt. Hvad mindre der skulle komme nogle fede motorcykler eller biler eller et eller andet. Men lige umiddelbart, så bliver det her klip her nok det sidste, I ser, inden vi er ved Elbentunnelen. Fordi ved Elbentunnelen, der sker der fede ting og sager. Der kommer det til at brumme, og det kommer til at larme, og det kommer til at lyde mega godt. Det er dejligt ikke at køre så stærkt, faktisk. Åh, der er grænsekontrol der, kan jeg se. Ja, det kan godt være, det er 12 og skat, der står der måske. Nå, velkommen til Danmark igen. Home sweet home. Jeg har glemt alt om at lige skulle op til det sidste af turen efter, vi kørte over grænsen. Men nu er jeg hjemme. Nu er jeg klar til at pakke alt mit tøj og det hele ud. Og så tror jeg, at et varmt, godt bad er velfortjent. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Det har været fornøjelse, og vi ses i næste video. Peace.